Helst med bold. Jeg har lært af Toft. Kom nu. Hvad er det for pause? Jeg skal med. Er det for lige? Der er lært af Toft. Der er lært af Toft. Der er lært af Toft. Det er løgn. Kan vi tage den igen, drenge? Kan vi tage den igen? Det virker. Prøv lige at lure nu. Nå, vent lidt. Hvorfor har du ikke taget den af? Ej, det er ikke skabt det her. Det skulle godt nok ikke. Nu står jeg sgu da ved, hvor man ikke kan Hallo, en formand? Ja, hvad sker der? 1-0. Hold da, André. Det er sikkert. Kom igen, Torgild. Hvem det? Nej, det var sidste gang. Hvad lyver du? Jeg ser det. Som det skal være. Der er nok mange, der kan lide derinde. Han har lavet kassen. Og så ind og lave en bas. Kassemål, mand. Og så hold den lidt tilbage, seriøst. Hallo! Jeg skal da skifte keeper, mand. På midten! Sådan, mand. Klynge, dreng. Der er lige en klynge her. Kom, dreng. Kom. Klar? Hvad siger vi? Okay, nu. Hvem var det, der vandt i dag? Det var det for fodbold. Hej! Hvad så, folkens? Ja. Er vi videre? Nej, det er vi. Ikke på grund af André. Nej, der er meget lavet afgørende mål. Du godt i den kamp, han skulle... Og målmandsspillet er hårdt. Og en fadese. Jeg kan gøre for det, mand. Jeg troede, han skød med det samme. Det er sportingsskud. Det er sportingsskud. Det er sportingsskud. Ja. Jeg tror ikke. Jo. Maradona, mand. Hold da op. Fodboldforum. I fører 12-0. Senest skid derfra. Philip Roger, der lige... Jeg er på banen. 7. mål. Så om. Ja. Mod Tingbjerg. Øj, jeg lavede en kæmpe fejl der. Han er helt fri.
må godt spille solo, mand. Kom så, Ville. Jeg kan nemt, så kan han sparke den lidt, fordi jeg får en strejke. Så har jeg bare ikke set det. Ej, hvad laver de der? En gang. Der har bare kommet tons ud i den her. Kom, målmanden på selv her. Bagved 1-0. Og det er Sporting, der lige... Kom dør. Så. Så er vi til afterparty her i Karp, der vores top. Og vi har lige haft en bordfodboldturnering, hvor bordfodbold var repræsenteret med 2 hold. Prøv at se hurtigt. Semifinalen 2 gange. Ja, vi kommer lige til semifinalen, og nu er vi i gang med tredje runde. Og nu vinder vi. Ja, så får vi kraftigt med efter sejr. Alle de gode, de er ikke med mere. Tror jeg. Så går vi efter en finale mellem fodboldforum og fodboldforum. Yes. Og så her. Nu har vi spillet både 2 gange, ikke? Begge gange er vi nået til semifinalen. Altså mig og Philip. De andre, de kan ikke finde ud af det overhovedet. Ja, først slår vi Dream Team. De var ret dårlige også, så det gjorde ikke noget. Bagefter møder vi det her, som hedder Brandmændes 4, som er meget bedre end os. Og vi bader hele tiden, men vi vinder 5-3. Så kommer vi heroppe, ikke? Så møder vi det der, som er i finalen nu. Den kan vi ikke vinde over. Det er derovre.